Jamen, jeg hedder Joachim Fetter, og jeg arbejder som ejendomsadministrator inde i Grenaa. Og jeg har gået på kurser her på Institut for Dybdeterapi siden 1999. Startende med DT, og så DF, og så har jeg været hjælpelærer på et par kurser, tror jeg. Og så sidst, men ikke mindst, har jeg jo fulgt RT-kurset her. Det nyeste skud på stammen, og det har været utrolig interessant. vi er kommet til fjerde kursus, så vidt jeg husker, nu her. Og jeg vil sige, jeg har altid kunnet bruge de kurser, jeg har fået hos, på instituttet og hos Sten og Estrid i mit daglige arbejde og i mit, hvad skal man sige, liv som helhed. Men særligt det her kursus har jeg faktisk haft rigtig meget nytte af i mit arbejde ved. Jeg kan huske, jeg sad sidste gang og delte noget om, at for eksempel i telefonsamtaler. Nu har jeg et arbejde, hvor man tit har nogle temmelig besværlige telefonsamtaler, og at jeg ligesom har lært at kunne finde ind til et eller andet sted, der er, hvad skal man sige, centralt og roligt og i mig selv. Og på den måde har, ikke fordi jeg ikke involverer mig personligt, det gør jeg sådan set egentlig nok, men hvor jeg ligesom har haft en ro, som jeg ikke følte, jeg har haft før. Og det er nogle af de teknikker, som jeg lærte på de første par kurser, og som vi har lært indtil nu på RT, som jeg har kunnet bruge til det. Jeg har jo jeg har været i behandling for alkoholmisbrug via AA og NA-programmet, og jeg har i de sidste 3,5 år så gået jævnligt til NA-møder, og har egentlig også haft meget gavn af AA og NA's 12-trinsprogram, som jeg, hvad skal man sige, har synes spændt utrolig godt, eller gik utrolig godt i spænd med det, som jeg har lært her på kurserne, faktisk. Og jeg vil sige, den vekselvirkning, eller det samspil, der har været mellem de ting, har for mig personligt gjort, at jeg har fundet en eller anden form for ro i mig selv, som jeg ikke har haft tidligere, og en forankring, vil jeg nok sige. Altså, jeg er en forankring i både i der, hvor jeg er i mit liv, og også der, hvor jeg er rent fysisk. Sådan at jamen, det lyder åndssvagt, men mit liv er simpelthen blevet nemmere. Ikke? Det er blevet nemmere, og der er blevet plads til de der. Jeg er blevet i stand til at kunne mærke og føle den her begejstring, som er lige nu, og ikke leve særlig meget i, hvad der var sket for lidt tiden, eller hvad der skal ske lige om lidt. Og det er særligt, der har man har nogle vi har lært nogle ting omkring nogle funktioner i hjernen på RT-kurset, som da jeg først begyndte da de blev præsenteret for mig, om der kom nogle teknikker til, hvordan man ligesom kunne være i dem, og hvordan man kunne mærke mig, hvordan, hvad skal man sige, ens reaktionsmønstre ligesom skete, når man var de forskellige steder. Det var helt utroligt, som det, fra jeg gik ud af døren, så kunne jeg bruge dem til noget. Altså i mit liv, når jeg kørte i trafikken og skulle sætte mig ind i, hvad idioten lavede på den anden side af gaden, eller når jeg snakkede i telefonen, eller når jeg talte med mine børn, eller når jeg stod og lavede mad. Og det er jo egentlig ret forunderligt, at man ved et kursus på den måde kan få nogle værktøjer, som jo hjælper en i det daglige liv. Lige omkring Sten og Estrid og Institut for Dybdeterapi. Nu har jeg jo jeg er ikke selv behandler. Mange af mine medkursister har været er behandlere af den ene eller den anden art. Men vi er jo også mange, som så ikke er behandlere, men bruger det her til vores, hvad skal man sige, egen personlige udvikling af en eller anden art. Og jeg har jo siden starten, kan man sige, haft utrolig glæde af at have fulgt de her kurser. Nu er det sådan, at de bliver lagt efter et forløb, hvor man faktisk er på et kursus, som er temmelig intensivt, hver tredje måned. Og den rytmik har simpelthen passet mig utrolig godt, fordi at det er meget intensivt, mens jeg er på kurset, og mens det hele foregår, og man er med sine medkursister, og der er terapier osv. Og så er jeg jo tilbage i mit almindelige virke i de næste 3 måneder. Og hvad skal man sige, nogle dele af mig glemmer det jo fra det øjeblik, jeg er ude af døren, men jeg tager så tit mig selv i
enten at sidde og tænke, eller at lige måske justere mit adfærdsmønster en smule efter nogle ting, som jeg har lært, eller nogle indsigter, som jeg måske har fået. Og det har så igen gjort, at når jeg har taget et kursus, som jo så ofte varer et år til halvanden, hvis det er 4 til 6 kurser, og det er hver tredje måned, 4 dage, jamen så har jeg haft et par års eller 3 års pause, og så har jeg ligesom følt behovet, at nu er jeg egentlig klar til at fylde lidt mere på. Og så starte på et nyt kursus, hvis der har været et godt tilbud, og det er det som regel. Så det har jo egentlig været et 20-årigt forløb, hvor at jeg har gennemgået en personlig udvikling, og som er blevet, hvad skal man sige, jeg har blevet hjulpet og har fået værktøjer undervejs til ligesom at kunne følge den retning, der nogle gange var min. Og når jeg kigger bagud nu, og så tænker jeg, jamen, hvad nu hvis, at du ikke havde gjort det her i de her 20 år? Hvor har du så været henne? Jamen, det spiller jo selvfølgelig ikke den store rolle. Jeg kan bare sige, at jeg er utrolig glad for, at jeg har gjort det. Jeg føler, at den vej, jeg har gået, har været på den her, altså i det her aspekt af mit liv, har været utrolig interessant. Og har åbnet mine øjne for utrolig mange ting omkring mig, som jeg ikke tror, jeg havde været bevidst om, hvis ikke jeg havde fulgt de her kurser.